Hey, hvad så guys? Det er Tit. Jeg skal være danselærer på Hip Hop New School. Jeg underviser om tirsdagen på Helsingør Ungdomsskole og om onsdagen i Esbjerg. Og her på holdet, der lærer jeg dans hiphop. Vi kommer ud og optræde. Vi kommer ud og lave, hvad hedder det, videoer. Vi kommer ud og får taget fotoshoots. Vi kommer ud og lave en hel masse, så kom og dans med. Yes!